Jamen, det er det kort SMP, jeg er ejeren, og det eneste, vi sådan har tænkt på, det er sådan at lave sådan noget årstid, sådan noget, sådan når det er vinter, så laver vi vinterting med, og så videre, og så videre. Hvis der er nogen, der gerne vil sige noget, eller har nogle spørgsmål, så rækker jeg hånden op nu. Så JV, det er dig nu. Der er lige en ting, fordi at du siger, jeg har ikke hørt det der med årstider, og du siger årstider, så vinter laver vi vintertema. Det giver jo ikke nogen mening. Det gør det da. Nej, fordi at vinter har jo ikke noget med årstider at gøre. Lad mig lige forklare. Men der er creeper med dig! Kan du springe? Så må lige være så springe. Okay, men må jeg lige forklare det? Altså, det er jo ikke sådan årstider, det er mere sådan, det var... Okay, dreng, lad mig lige forklare. Op på pladserne, kom nu. Vi står bare så fucking tæt på den. Kom nu, drenge! Dræb den! Okay, sådan der, vi er klar igen. Team kill! Ja, dreng, på pladser. Det med årstider, det er sådan, altså det er ikke helt årstider. Det kan jo være om påske. Så bygger vi en påske her, eller hvad fanden vi har lyst til. Og når det er jul, så kan det være, at vi bygger, jeg ved ikke, vi kan bygge en snemand. Jeg ved ikke, hvad vi kan bygge. Altså, så kan vi, ja, man kan selv vælge, hvor man bygger det. Men det var sådan, det mig og Malte tænkte på. Okay. Ja. Okay. Nogle andre spørgsmål? Ja, JV. Jeg vil lige sige noget. Jeg synes bare, at vi alle sammen, vi skal bare stoppe jeres recording. Og så shut det lort ned. Og så starte med at gå i gang. Så Ja. Nej, fordi jeg skal spise nu, så vi går først rigtig i gang efter jeg har spist. Dreng, det var introen. Vi hørte det. Sådan, alle sammen, så er SMP'en skudt i gang. Og ja, I kan se, at vi er kommet ret langt foran, fordi at vi tænkte ikke, at vi ville filme der, hvor vi fik alle de der items og sådan noget. Eller hvor vi ligesom skaffede items. Det tænker vi ikke, at vi ville filme, så... Men ja, det er jo bare... Det er bare fedt, at vi ikke har fået... Eller at vi faktisk har chance for at få alle de her ting her på spawn. Så tæt på fjenden, der spawnede. I kan prøve at se vores farm her, der er... Midt den her, der ligger mega mange æg, som om det er skruet ret langt op for... Som om det er skruet ret langt op for æglægnings et eller andet. De ligger i hvert fald ret mange æg. Men de gør sådan her. Kom lige altså over. Så vi kan igen. Faktisk ikke gøre sådan her, bare lige hurtigt. Og så kørende, hyldingerne, der var der sådan to, det kan jeg ikke huske, det var bare to, der gik sådan rundt omkring her. Og så gik der nogle køer herover af. Så var der nogle køer herover, derovre. Man kunne jo egentlig bare have gået over her og så gå over på den her ø, fordi de hænger sammen, og så lige svømme de 4 bloks derovre, og så bare svømme her. Men det vil vi ikke gøre. Vi vil gøre sådan her. Skal vi lige prøve at se, om vi kan. Prøv at se, om vi kan. Kasser? Yes. Kunne. Så kan man simpelthen sidde med et dyr indeni. Og det er bare helt vildt nice, synes jeg. Jeg synes, det er mega cool, at man ligesom kan det. Men lad os lige sejle herover af. Men jeg ved ikke, om I ved så meget om 1.7, Fiat for eksempel svært, de har kun lidt attack damage, plus de har også et cooldown. Og hvis I ved hvad et cooldown er, så er det sådan, at de ikke kan bare slå sådan og spam-klik. Men at de ligesom skal vente lidt. Kan man ikke lige få den ud? Hvor er det bare sådan her. Sådan der. Op med dig. Op. Skide godt. Så har vi et for her. Det er også meget godt, hvis vi nu skal have nogle flere senge. Men ja, medlemmerne det er
Gør lige herovre. Lige PT er medlemmerne. Syhest. Og jeg ændrer lige navnet. Så jeg faktisk kan se, hvad han rigtig hedder. Han hedder SideQuest. Det er ham, der ejer den. Og Hibo. Eller Bertram. Og Jay. GDG. Og I'm Eric, det vil sige August. Og så mig. Og så er det ligesom bare talerstolen der. Så hvis folk lige har noget at sige til at starte med, som I så. Så er det lige her, man skal gøre det. Men lad os lige gå rundt og få skaffet nogle seeds her. Så har vi nok der. Kan vi faktisk lige gøre sådan her. Det var ikke sådan der, what? Sådan der. Okay. Så kan det er fordi jeg var lige smadret her. Hvordan når det ser, så er det sådan her ud. Så kan man ligesom se, der er en wheat farm dernede. Og det her skal selvfølgelig også rykkes. Men vi kan lige prøve at se her. Det her det er ting til chicken cooker, som vi nok skal lave snart. Og I kan se, hvor mange æg jeg har fået. Det var på sådan en kvarter det her. Der fik vi så mange æg her. Og prøv at se, jeg er lige joinet her. Og så skal vi lige se, hvor mange der er. Se. Der var allerede 6 stacks der. Det er altså ret mange. Jeg tror faktisk bare, man kunne bare gå rundt sådan her. Okay, vi har næsten 7 stacks. Skal vi se, om de kan få 7 stacks. Jeg tror faktisk, vi har nok 7 stacks her. Så der. Nu har vi næsten. Okay, vi har 14 stacks. Det vil også nogenlunde nok, tænker jeg. Og vi skal vist også få skaffet noget af muligt andet materiale. Og så har vi som sagt kofarmen her. Jeg kan lige prøve at breed nogle af dem, så vi kan få endnu flere køer. Så får vi lige det øl. Lige nu i den her episode, der kommer jeg bare til at vise rundt. Det var så kofarmen. Deroppe der står en portal. Dernede der går vi ned lige om lidt. Her så står en portal, som også fører til nede, som sagt. Derovre der kommer vi også til lige om lidt. Og så gør vi lige sådan her. Fordi det her det er jo vores sugarcane farm, hvor vi har brugt til at lave alle vores som vi skal bruge til at lave alle vores ting med sukker og potions og noget. Jeg ved ikke helt, jeg hoster mig ret meget lige for tiden. Det er ret irriterende, men sådan går det. Fanden laver den der. Kan ikke lige rykke sig? Ryk dig. Sådan der. Okay. Lad os lige plante alt det her. Så har jeg været mere weed. Det er nu for noget. Så skal det først lige placere det der. Så gå lige herud. Gør vi lige sådan der. Okay. Det vokser ret hurtigt det her. Jeg synes, det har gjort et eller andet godt ved 1.9. Og der er også en masse dårligt, for eksempel at man ikke kan PvP ordentligt i 1.9. For jeg er jo en af dem der, som PvP'er ret meget. Men ja, det er jo mere bare sådan, jeg tror også det er mere sådan en SMP en SMP update. Men nu fik vi lige en stack æg mere der. Der er også en masse blocks her. Hvad har vi her? Vi har nogle stone der. Uld der er der ikke plads til. Men så gør vi herop, det er som sagt portalen. Så har vi en charting table herinde. Og hvis I ikke har lagt mærke til det, så er træerne, de er... Med den teknik, jeg spiller med, så er ting, prøv at se, for eksempel sværet herude i siden, der er der også en 3D, og med pickaxen, og med buen, og med båden tror jeg ikke, der er noget, og med hågen er der heller ikke noget.
Og så også hesten her, på se på siden. Kan man se den som er 3D ud på den lille årene der. Og så kan jeg også se træet til rundt. Havde vi ikke en økse på os? Nej, det havde vi ikke. Måske kan man også se det der. Man kan jo så se det lidt bedre, hvis man lige lægger den ned. Så nær. Så kan man også se den rundt. Og det med den pack jeg spiller med, der vil være link i description til, hvor I kan downloade den. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder, så i hvert fald Finns Graphics, det er noget Infinite Edit. En i pack. Men det sidste jeg lige vil vise jer, det er det her hernede. Det er fedt. Det her det er vores cave hernede. Og det er ligesom hvor man trykker her, og så kører man bare ned. Så kører man lige en mega mange blocks ned. Og så stopper man her. Og så kan man simpelthen bare, fordi det er alle de her steder, hvor vi har minet. Det er sådan strip mines og alt det der. Jeg har vist ikke fundet nogle rigtig sådan nogle gode miner indtil videre. Skal vi lige strip mine her. Level 2 med. Okay. Lad os lige prøve. Så vi kan være heldige. Lad os bare lige gøre sådan her. Vi gør det bare lige ned til enden her. På den her side altså. Der var noget redstone der. Men vi ved ikke helt, hvornår vi kommer til at flytte. Altså med hensyn til hvor vi skal bo hver for sig. Men det må jeg også finde ud af. Og undskyld fordi jeg ikke har fået lagt en video op. Det er altså i en måned. Det er mega dårligt af mig. Jeg ved det godt. Men det er fordi jeg har prøvet at få så mange clips til for eksempel UHC highlights og alt det der. Så men det må I altså. Det er selvfølgelig også dårligt af mig, men nu kommer der masser af videoer op nu, når jeg også joinede den her SMP her. Så nu kommer der mange flere videoer op. Men ja, vi ses så sammen i næste video. I næste video bliver nok også en SMP video, tror jeg. Det regner jeg i hvert fald med. Men ja, vi ses så sammen. Hej.